God aften. Velkommen. Klokken er 10:10. Vi skal lave en coronavirus-video. Vi skal nok tænde noget lys. Klokken den er 10:10. Positiv procenten er rigtig høj, næsten 27%. Og antal indlagt er også stadig rigtig meget. Nu er det over 1100. Det er så torsdag den... Torsdag den 3. her. Yes, jeg ved godt, det her videokamera, det ryster meget, men det her, det er sådan et gammeldags type videokamera. Der er ikke noget stabilisering på, noget som helst. Heller ikke digitalt, det ryster bare, men til gengæld kan det noget andet noget, det her. Det kan optage tekst knivskarpt. På skærm og papir og sådan noget, det her jeg bruger. Jeg bruger det her til at læse op i på tegneserier. Det kan simpelthen op til allermeste tekst her. Det er sådan noget mikrotekst på sådan en flaske. Det kan, der er ikke nogen andre kameraer, der kan gøre det her. Kan optage det allermindste tekst. Det er der ikke nogen andre kameraer, der kan have sådan tekst her. Jeg kan dog nok se det her. Men det kan faktisk optage sådan noget mikrotekst her. Yes, det er der ikke nogen af mine andre kameraer, der kan. Og det er simpelthen grunden til, at jeg bruger det her. Fordi man kan se, hvad der står på en skærm. Det kan man nu også med det her. Men det har sådan et videohoved, der irriterer mig, og man skal flytte op og ned hele tiden. Nej, det er det kamera her, jeg bruger. Når jeg sidder og læser og tegner sig op her, så sidder jeg og filmer sådan her. Det gør jeg, fordi den kan optage teksten helt tydeligt. Yes. Men smitten med den der omikron coronavirus, den bullerede derudad. Men alle coronavirus restriktioner, de er jo ophørt i Danmark tirsdag den 1. Det er jo så torsdag nu, torsdag aften. Det er jo så nok torsdag fredag, der sådan rigtig kommer gang i nattelivet igen. Jeg tror ikke, der er så mange, der går i byen torsdag aften nu. Og drikker til morgen her. Men nogen gør det jo. Lige her en tår saft. Nogen går i byen jo. Jeg tror det først i morgen bliver sådan en stor gå i byen dag. Så for en morgen går det løs. Jeg tager saft med ind her. Men at... Men positiv procenten er jo rigtig høj, 27%. Så er der altså rigtig mange, der er en rundt og smitter nu. 61% har fået tredje boosterstik. Ikke særlig mange har fået første stik. Og der er rigtig mange store stigning i antal indlagte. Det er jo stadig så nærmest 20%. Jo. Men der er altså vist kun 14 i respirator. Så men det er jo noget med, nu skal jeg ikke begynde at lave misinformation. Med noget med vacciner, med noget med, fordi den coronavirusvaccine, vi har nu, de er vist udviklet til den gamle, originale coronavirus fra Wuhan i Kina. Og ikke til den der alfa og delta, den omikron, så derfor skulle den vist kun være 55% effektiv. Men nu er jeg ikke hængt mig op på de tal, for det er bare noget, jeg har læst et eller andet sted. Og effekten på de her coronavirusvacciner, de skulle aftage efter... Bare nogle få uger, så falder effekten jo. Og der er rigtig meget smitte her. Og som man ser, smitten er international.
så er den banket helt op, jo. Den nærmer sig de 25 millioner her. Man kan også godt se, det der, det er snart op på 100 millioner. Og få et ordentligt hak af op med en tage døde. Også, og hvad jeg sådan lader mærke til her, smitten er jo stadig rigtig meget, antal døde i USA er stadig rigtig meget, ved op på 60.000. Hver 28 dage, kan jeg huske på, var på 38.000, ikke langt til siden. Så det er jo nærmest stedet 30-40%. Det er så nærmest 2.000, og jeg hører over 2.000 om dagen dør i USA. Så det vil stige rigtig meget. Man kan også se, antal døde per 28. dag, det stiger altså voldsomt. Vi er oppe på 2,7 millioner døde nu. 10 milliarder vacciner. Jeg tror lige, jeg laver den her video lidt kort i dag.